Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal I simpelthen se noget rigtig godt. Vi har fået et nyt familiemedlem. Der må I gætte, hvad det er. Det er en noget, der starter med H. Og det er et dyr. Og skal I se den. Sammen med Jelly. Hej Jelly. Jelly. Hvorfor er du våd? Tak, Jelly. Du er sød. Nu kommer han igen. Ja, er lille søster sød? Og er storebror sød? Hvem er sødest? Det er svært at svare på. Hvem synes du, Freja? Jeg synes stadig ham her. Ham her, min søkatten. Og ikke hende her. Han knurrer der overhovedet ikke lige nu. Nej. Jelly! Ja, går du ind under sofaen? Så sætter hun sig lige med mine ben. Er det ikke cute? Ja, så sad hun også. Du er cute. Tusind tak, fordi I står med på den her video. Og giv den lidt like, hvis I synes Lotte er sød, og hvis de synes, at Jelly og Lotte klarer det godt sammen, så giv den et like, og så ses vi meget snart igen. Hej.